Teknologigiganten IBM afholdt tidligere dag en stor konference om kunstig intelligens, Watson Summit, i DR's koncertsal. Her der mødtes forskere og topfolk inden for kunstig intelligens fra hele verden, og derudover en række danske kunstnere. For et kor af 8 danske kvindelige sangskrivere har under navnet Courage ladet den intelligente supercomputer IBM Watson få adgang til et af hver af deres musikalske værker. IBM Watson har så analyseret værkerne og skabt en musikalsk komposition, som består af elementer fra alle 8 kunstnere. Og herefter har koret så arrangeret et værk ud fra Watsons komposition. Resultatet af samarbejdet mellem Courage og Watson blev for første gang opført på konferencen i DR's koncerthus i dag, og det lød sådan her. Til vores gæster her i studiet. Både velkommen først og fremmest dig herovre, Kim Aishari. Du er innovationsarkitekt hos IBM og kan hjælpe os lidt med, hvad den her maskine kan og hvordan og hvorledes. Og så velkommen til jer to herovre. Louise Alenius, du er komponist og korleder i det her kor Courage. Og Shine Fo, du er sanger, sangskriver og producer og medlem af bandet Ravenet, som der nok er de fleste, der kender dig for. Og med i koret er der jo en lang række danske artister, også Pernille Rosendahl og Karen McCupa og andre. Kim, jeg kan godt lige tænke mig at starte over hos dig, for lige høre, altså, hvad er det, I konkret har fået Watson, den her supercomputer, til at gøre? Så Watson er en række teknologier, som vi kan bruge til at analysere store mængder data. Og den indeholder noget teknologi, som gør, at vi kan træne maskinen til at lære, hvordan det er at lære. Så vi kan vise den musik, vi kan træne den i nogle af grundelementerne i musik, så hvordan, hvilke akkorder følger efter hvilke akkorder, og hvad lyder godt, og hvad lyder godt i forhold til mennesker, og sådan noget af den stil. Et såkaldt neuralt netværk, som er en genre inden for kunstig intelligens. Så det vi gør, det er, at vi lærer den grundreglerne i musikken. Og tanken er så, når vi så får opbygget den her model for, hvordan maskinen tror musik ser ud, så føder vi den 15 sekunders musik eller 8 takters musik, og så vil den så baseret på de regler begynde at arbejde med i virkeligheden at skabe noget kreativt og søge at bygge noget op. Men hvad er det, I har givet Watson fra de 8 værker? Ja, så vi har givet den nogle stumper fra hver af de 8 værker, og så har vi så bedt den om i virkeligheden at bygge den her model for, hvordan den synes eller vil tro, at musikken kommer til at lyde godt. Så den får et input, den arbejder på det. Så kan jeg lige sige en anden ting, og det er, at vi blander faktisk tingene. Så vi har 8 stilarter, som man så kan blande sammen med den musik, som man så ønsker at generere. Og det, som vores forskere, som arbejder med det her i USA, de siger, det er, at klassisk musik er rigtig let. Det klassisk musik er meget forudsigelig og meget matematisk og meget korrekt og andet. Pop er noget af det sværeste overhovedet at få maskinen til at forstå. Jeg tror, mange vil have regnet med det, at det var omvendt. Så på den måde kan vi mixe de her 2 ting sammen i et samlet flow, og så skaber den magi. Ja, super interessant. Louise Alenius, hvorfor har du som kunstner og som også korleder for det her sagt ja til at være med i det her projekt? Jamen det er et meget sjovt startprojekt for os. Vi er lige etableret som kor her for nylig faktisk i sidste uge. Og vi har været lidt i tvivl om, hvordan vi skulle starte ud og sige, her er vi. Og det er jo sådan en ret sjov mulighed for at gøre noget helt andet, end det man som regel ville gøre som kor. Og simpelthen at afgive en hel masse kontrol ved, at vi hver især giver et stykke musik, som vi har lavet til en robot, som vi kalder det. Watson, som vi holder meget af. Og så få noget musik tilbage, som vi så skal prøve at performe, at synge. Det er jo en kæmpe sådan, hvad hedder sådan noget, man giver noget kontrol fra sig, som jeg tror, vi alle sammen synes er lidt sjovt i forbindelse med det her projekt, som er noget nyt. Ja, for det må da være noget grænseoverskridende. Altså, du har brugt meget tid på din musik og har følelser og alt muligt, man ligger i, og så putter man det ind i en computer. Ja, men jeg er egentlig også meget glad for at finde ud af, at det, der kom ud, det var, havde vi det egentlig sådan, jamen, der er stadig brug for os. Sådan havde vi det lidt, eller det... Bedre var det ikke. men i forlængelse af det, så vil jeg sige, det var også sådan rent filosofisk, var det en lidt et sjovt eksperiment for os, fordi vores kor handler ret meget om sådan at opløse individet i sådan en
stor sammenhæng. Og på den måde var det ret sjovt at ligesom forestille om at fodre vores musik til Watson og få et fælles værk, som ligesom bare dele af os alle sammen. Så på den måde, så for vores kor var det sådan, på en eller anden måde gav det mening. Hvordan vil du, nu var du lidt inde på det, der er stadig brug for jer, men hvordan vil du beskrive, nu skal vi høre lidt af det mere, altså det værk, som robotten, computeren, ja, Watson har skabt? Jeg vil beskrive det som faktisk, jeg synes ikke, det var magi, for nu nævnte du, du sagde lige magi derovre, så tænkte jeg, okay, magi, det synes jeg ikke, det var. Jeg synes, at det var faktisk sådan en lille smule umusikalsk på en måde, på den måde, at det virkede ikke, der var ikke sådan naturlighed i det, og det er vel måske det, som er den menneskelige sådan... Man kan i hvert fald godt sige, at Watson har en anden musikalitet, eller sin helt egen æstetik, som skiller sig meget ud fra alle os ottes æstetik. Altså, og det var jo sådan, at I fik jo et nummer, og så har I så brugt det. Og lad os lige prøve at høre noget af det nummer, som Watson har skabt, som I så brugt efterfølgende. Jeg kan lide det. Altså, jeg får sådan lidt flashback til sådan en teenageværelse i 90'erne med sådan en anden... Et computerspil. Ja, computerspil. Altså, det er lidt ligesom at spille Nintendo med Super Mario eller sådan noget. Altså, hvordan kunne I bruge det videre? Hvad gjorde I? Altså, det første, der skete, det var, at vi satte det ned i halvt tempo, fordi obviously er det ikke særlig sangbart musik, det her, og det, vi gør i et kor, det er, at vi synger. Så det allerførste greb, det var sådan, skru tempoet ned, find noget, som giver mening, en melodi eller noget, man kan forholde sig til som øret. Altså, det skal også siges, at vi har haft relativt lidt tid fra Watson spyttede det her stykke musik ud, til vi så skulle performe det her i morges på scenen. Der har været relativt kort tid, så det skulle også være noget, der kunne blive indstuderet forholdsvis hurtigt. Ikke? Så det er noget med at finde nogle melodier, som giver mening, og det var faktisk en udfordring. Altså at finde nogle melodier, nogle temaer, som kroppen ligesom kunne huske, hvor det var sådan forholdsvis let at sige... To stemmer her, lær den her melodi. De andre to stemmer, lær den her melodi. Så, men det findes selv i det her stykke musik. Men det var lidt sjovt, for der er meget melodierne var sådan faktisk lidt svære at synge. Eller? Det var det der med, vi oplevede. Det var det, jeg mener med, at der ikke er sådan en naturlig musikalitet, hvor man er sådan, okay, det skal man lige sådan... Det føltes lidt svært at lære de der melodier. Men der er ikke sådan noget i melodilinjen, som var underligt. Altså, der er ikke mærkeligt brud i tonerne, vel? Altså, der er helt klart noget, når Watson skifter toneart, så er det tit, det virker enormt random, faktisk, på mig. Altså, det virker det virker vilkårligt, men det virker også som om, at... Fordi det er ikke, fordi man skal kunne regne ud, hvor musik skal hen, naturligvis. Det er ikke det, det handler om, men man vil gerne på en eller anden måde føle, at det er berettiget. Altså, det er den der berettigelse, at nu går vi herhen, og det forstår vi så måske først bagefter. Den forstår man aldrig, altså, og jeg har hørt, vi har alle sammen hørt det mange gange, men der er stadig en masse sådan... uforståelige fragmenter, der kommer ind. Bang, lige pludselig ligger der et bækken på 3,5. Eller, altså, det er simpelthen... Der er så mange vildskud, hvor man tænker sådan... Nå, okay, hvorfor? Og forklaringen kommer aldrig, fordi det er i hvert fald ikke det æstetiske. Det bliver ikke forklaret også, fra noget æstetisk. Der er jo ikke en idé eller en retning. Nej. Det hele, eller endnu. Men det er jo også... Watson Beat er jo også en baby, så vidt jeg forstår. Ja, men vi er jo næsten på nuværende tidspunkt som manden, der går rundt med et rødt flag foran bilen her. Ikke? At det er nogle umodne teknologier lige nu, og vi har et stykke vej, vil jeg sige. Absolut. Men det fascinerende er, at den kan skabe noget i hvert fald. Og jeg er helt enig i, at Watson, eller den her del af Watson, vil i hvert fald ikke udkonkurrere jer på nogen måde. Men hvad kan man så bruge den? Altså, hvad er det, I godt kunne tænke at bruge den til? Fordi vi har en masse folk, der gerne vil leve af musik, og som lever af musik, og en masse, der ikke kan leve af det, altså som jo gerne vil. Og det håber, de kan blive ved med, absolut. Men hvad er så ideen? Hvad skal den her kunde, som vi ikke kan få at tilbud andre steder? Vi udforsker verden. Vi forsøger på at forstå, hvordan verden hænger sammen, målt i data, og vi vil gerne bruge det til noget fornuftigt. Vi vil gerne lære, hvordan skaber data musik, kunst, arkitektur og alle mulige andre ting, fordi det er en del af den forståelse, vi skal bygge op, når vi kommer ind i en verden, hvor vi får mere og mere kunstig intelligens. Så det her er jo ikke et IBM, nødvendigvis et IBM-projekt eller produkt, vi vil gå ud og sælge.
Det ved jeg godt, der er mange andre i branchen, som forsøger på at gøre det lige nu, men det her er en måde for os at lære og lære ting på. Mm-hmm. Der er et marked for det her, og som sikkert er i konkurrence med noget, det I gør, kunne jeg forestille mig. Og det er jo, det er jo meget af det musik, som skal være royalty-frit, det vil sige, man skal ikke betale for ejerskabet. Sådan noget. Det er typisk baggrundsmusik til YouTube-videoer og reklamer osv., osv., hvor man jo i dag skal præmiere en kunstner og en kreatør af musikken, hvilket er helt fint. Der kan vi se, at der er et marked, der er ved at opstå nu, hvor maskiner begynder at skabe meget af den her musik, som er meget forudsigelig og som vil være meget maskinel. Men fordi det er baggrundsmusik, så vil man typisk ikke opfatte det som atonalt eller specielt. Eller, sådan, eller som kunst. Eller som kunst. Nej, det er sådan lidt musik til lufthavnen, kan man sige. Ikke? Så. Men kan du, Shine, se en eller anden mulighed for, at du kan bruge det i din kunst, altså at kunstig intelligens i fremtiden vil kunne give din musik noget andet, end du selv vil kunne tilføje? Altså på den måde, at vi har jo altid brugt teknologi enormt. Jamen, det er nemlig det. Altså, og så på den måde er jeg ikke bange for det, og det er også en af grundene til, at vi synes, det var enormt sjovt at være med i det her. Det er jo også, fordi vi vil gerne være med i den dialog, og vi vil gerne vide, hvad der foregår, og vi vil også gerne være med til at skabe, ligesom, hvordan den så kommer til at se ud, eller hvordan det kommer til at ligesom udvikle sig. Så vi vil gerne være med. Men på den måde, så vil jeg sige, at teknologi er ligesom, vi kan godt lide at lege med teknologi, og jeg tror, det er i dialogen mellem mennesker og teknologien, at der sker nogle spændende ting. Der er meget, der sker i brugen af teknologi, i musik, synes jeg, hvor der sker nogle tilfældige ting, tilfældighedsmusik i teknologi også på en eller anden måde, som vi bruger hele tiden. Jeg tænker, det må vel også, eller det kan i hvert fald potentielt være kilde til inspiration, tænker jeg, som komponist eller som musiker. Jamen, altså, du sagde, du kommer bækkenslaget på 3,5. Nå ja, tænker man, måske er det ikke så tosset, at men den er klart i spil, men der, hvor jeg synes, det bliver relevant faktisk også nu, det er jo et vildt godt sådan redskab. Man skal jo se det som et redskab. Man skal jo ikke se det som en skabende kunstner. Watson kan gå ind og erstatte de skabende kunstnere, der har en idé og en retning på et værk. Man skal se det som en, der kan gå ind og hjælpe med for eksempel at forstå det, man selv gør. Og der er Watson jo allerede spil i forhold til at analysere de tonale skift og den rytmikken og altså, taktart og alt det der. Der er det jo sjovt. Hvis Watson lød en lille smule bedre, så vil jeg godt kunne bruge den allerede nu i mit virke. Ikke med sådan, okay, jeg har skrevet det her stykke musik. Hvad har jeg egentlig gjort? Fordi det vil jeg gerne bruge i en anden. Mm. Altså, jeg vil gerne kunne tage det her, hvad kan man sige, de her tre, det her skelet og overføre til en anden sats eller et stenere sted og bruge nogle af grebene. Mm. Giv mig lige de her greb, så fører jeg dem herover selv. Kan I følge mig? Nogle små variationer. Ja, nogle variationer. Ja. Eller ny orkestreret på en ny måde, osv. Der kunne det være sjovt at sige til Watson, kan du lige lave alt det der benarbejde? Det tager vildt lang tid for mig at lave det. Fyr lige af, så flytter det bare over. Mm. Tak til Watson. Men lad os lige prøve at høre, fordi lige nu er det jo, at I kan bruge det i jeres musik, men der er jo måske også nogen, der jo kan komme til at bruge jeres musik til noget andet. Der er for eksempel en fransk kunstner, som så har brugt en software, som Sony har lavet til et nummer, der hedder Daddy's Car. Han er simpelthen komponisten Benoit Carré, har været inde og kunne vælge stilarten The Beatles, og så har han kunne generere et nodeark, og så har han fået det her skrevet en sangtekst. Lad os lige prøve at høre lidt af det. Nu vil jeg ikke begynde at analysere på, om Beatles vil være tilfredse eller hvad de vil, men der er jo vel en risiko for, når I kan bruge det her til jeres musik, at der også er andre, der kan bruge det her og lige pludselig komme til at lyde som dig, uden du har bedt om, at der er nogen, der kan bruge eller dit kunstværk? Ja. Nej. Eller jo, altså i forhold til jo, det, der er nogle akkordprogressioner, som er det samme, og der er nogle... men jeg tror stadig på, at der er jo, at det er ligesom den der... Det er det, man ikke kan sætte fingeren på, som ligesom giver det sidste. Det er ånd og, det er ånd og sjæl og nerve og den x-faktor. Det er måske ikke længere kun lyden. Altså, jeg tror også, man skal holde fast. Jeg tror faktisk, det skiller vandene. Altså, jeg tror, der vil blive sådan en større opmærksomhed på, hvad er egentlig musik eller hvad er kunst. Det er jo lige så meget ideen om det. Det er den måde, man leverer det på. Det er performancen, det er fortællingen om det. Det er meget andet end en lydfil. Og det tror jeg blandt andet det her med til at gøre, altså skabe en hel masse... Jeg kommer til at tænke på, at de gamle japanske pottemestre, når de var færdige med et eller andet sådan virkelig smukt, så vendte de bunden i vejret på det, og så gav de den et lille hak.
fordi det er kun guderne, der skaber det perfekte, perfekte stykke kunst. Mm. Jeg tænker, man også, er man ikke også nødt til, hvis det her det virkelig skal blive mere end bare lufthavnsmusik, som du kalder det, så er man nødt til at lægge nogle små fejl ind, som måske bibringer værket, den der menneskelighed, som man savner i det, vi hørte først. Mm-hmm. Jamen, det kan jeg svare teknisk på. Du har sådan set ret, og jeg tror, min karakteristik af lufthavnsmusikken er sådan set sandt nok. Men vi kan jo smide tilfældige tal ind i computeren, som svarer til kreativiteten. Hvis spørgsmålet er kreativitet, jeg plejer at sige, at det er noget med synapser, der kollapser i hjernen, og så får man skæve tanker, og så kommer kreativiteten der. For eksempel sådan noget som lavalamper, eller forskellige andre ting, som udvikler sig tilfældigt, bruges i dag på nettet til at skabe krypteringskoder, for eksempel. Hvorfor ikke bruge lavalamper som del af musikken? Så vil sige, computeren ser med et kamera og lavalampen, og så bruger den det som input, som vil svare til den kreativitet, som kunstneren kunne have, for eksempel. Simulerer. Så der er masser af muligheder. Ja. Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg synes, når vi kigger på nogle af de ting, vi laver inden for kunstområdet, hvis vi kigger bredt, altså arkitektur, skulptur, tøj, mode osv., så synes jeg også, vi ser, at teknologien udvider faktisk mulighedsrummet. Når vi laver en kjole, som kan skifte farve afhængig af, hvad folk tweeter og skriver på sociale medier, for eksempel, er det også en form for kunst, som man kan fortolke og udvikle på en eller anden måde. Og der bruger vi så teknologien til ligesom at udvide de grænser, som vi har normalt. Så det var et andet aspekt, at vi kan bruge det. Jeg vil sige, i forhold til det der med automatisering af musik, altså vi har jo i dag en kultur af loops i stor stil. Mm. Når man har GarageBand, for eksempel, eller lignende, så bruger man jo alle mulige former for prædefineret musik, som man så selv sammensætter. Og det går computeren teoretisk set også generelt, kan man sige. Det var faktisk også sådan, vi sammensatte vores stykke i dag. Det ved jeg ikke, om du lagde mærke. Jo. Det var også sådan, som havde man været en anden, simpel. Men hvor tror du, det her ender henne? Jamen, jeg tror, maskinerne bliver klogere og klogere. Jeg tror ikke, maskinerne bliver kunstnere. Men jeg tror, vi får en lavdeling at se, hvor vi sikkert får en underklasse af musik skabt af maskinerne, netop til lufthavnene og YouTube-videoerne. Og så får vi, håber jeg da, hævet kunsten til et nyt niveau. Vi taler jo også om, at automatiseringen betyder, at nogle af de gamle håndværk, de kommer til at betyde rigtig meget i vores kultur. Mm. Mere og mere. Så hvorfor egentlig ikke i virkeligheden begynde at arbejde på flere planer i stedet? Det er jo så spændende, at man begynder at kunne bruge det altså helt konkret i sit virke. Altså, men det, jeg tror bare, det er vigtigt at sige, at der er en idé, og så er der en måde, man realiserer den idé på et håndværk. Altså, og der taler vi jo meget om hvordan de her intelligenser kan ligesom gå ind og hjælpe os med at realisere et håndværk. Altså, og det er lige præcis ikke ideen, de står bag de her computer. Og jeg synes, det er vigtigt, at man skelner, når man taler om, hvorvidt en robot kan erstatte en kunstner eller en eller anden, altså, hvor det er ideen, der er det bærende virke. Men kommer I til at bruge det i jeres musik? Jamen, vi bruger det da. Altså, specifikt Watson Beat? Ja, eller noget, der kommer til at minde om det. Jeg synes, at vi bruger det allerede. Altså, på alle mulige måder. Bruger jeg hver gang jeg laver musik nærmest. Altså et eksempel er jo man kan altså de fleste der producerer musik ved at man kan smide et stykke musik ind, så kan den på ingen tid fortælle dig hvad tempo, tonalitet, taktart og ligesom scratche det hele op, sådan så du lynhurtigt bare kan sådan sige om altså her er vi, altså skelettet igen af et stykke musik, ikke? Og det er jo altså man bruger det. Det bliver brugt hele tiden, og det bliver mere og mere raffineret, så det er jo fuldstændig spil, og der er ikke nogen der rynker på næsen af det overhovedet. Tværtimod er det jo bare hjælp. Det er hjælp, men det er jo det er også hjælp til det der er faktisk ikke er så interessant, ikke? Altså. Præcis, men det er jo også en måde hvor at vi i samspil med teknologien ligesom går ind netop jeg kan godt finde på at smide lydfil ind i en plugin og så laver jeg en eller anden tilfældighed, ligesom spørgsmål, en randomized ting, men så finder jeg det lille moment, som jeg synes er spændende, i det der tilfældigheds ligesom, moment, som den har skabt. Det er jo også fordi det er jo det menneskelige valg. Det er kurateringen, ikke? Af de små elementer. Som, ja. Og vi kunne fortsætte i lang tid. I skal have tusind tak i tre, fordi I kom forbi. Det her det er to dagen, og her er, hvad vi byder på den næste halve time.